Før jeg kommer til min egen forskning, så vil jeg give sådan en generel introduktion til feltet omkring kommunikation mellem celler. Og det her, det er et forestiller et billede af nerveceller i hjernen, hvor I kan se, at vi har en nervecelle, der sidder her, og så kommer der så en udløber fra en anden nervecelle, der rammer, og imellem de to nerveceller bliver der så udskilt kemiske stoffer, der er det, vi kalder for neurotransmittere, og det er altså signalstoffer, som fortæller en nervecelle, hvordan den skal agere. Og så det bliver simpelthen modtaget på den anden nervecelle. Og det, der så lavet sådan en lille video om her, der sådan illustrerer, hvor vi starter med lige at zoome ind på hjernen og de her hjerneceller. Og der kan I så se, at der går nogle strømme rundt. Det hedder aktionspotentialer. Og det er også den måde, som de her nervebaner, de kommunikerer. Der kan I se strømmen, der løber hen ad nervebanerne. Og de kommer så hen for enden af nervebanen, det der vi kalder for synapsen, hvor der sidder sådan nogle små vesikler. Det kan være svært at se her, men der er sådan nogle små røde prikker inde i de her blære. Og når de går ned og rammer, fusionerer her, så bliver der udskilt nogle stoffer, der sætter sig på nogle signalmodtagere herovre i den anden side, de her røde prikker, og så åbner de op, og så kan der altså i det her tilfælde løbe nogle calcium- og natriumioner igennem, og så får vi så aktiveret den næste celle. Så det er altså en af, hvad kan man sige, helt grundlæggende piller inden for kommunikation mellem hjerneceller. Og det er jo altså det, man kan udnytte til blandt andet at forstå, hvordan hjernen fungerer, men også, at så hvis der nu for eksempel er noget galt med den her kommunikation, kan man jo så bruge den til at lave nye lægemidler med, der prøver at rette op på det, der så er gået galt. Og det, vi så før, det var jo så på den ene celle, der blev der udskilt sådan nogle signalstoffer. Det kan vi også kalde for nøgler. Og så på de andre celler, der sad der så nogle signalmodtagere, som vi så kan kalde låse. Og grunden til, at vi har at bruge den her låse- og nøgle-terminologi, det er sådan ligesom illustreret med de her klodskasser, som I ser her, fordi at de skal passe sammen, for at de virker. Så det er altså et helt specifikt signalstof, der bliver udsendt fra en celle, og så er det så nogle helt specifikke signalmodtagere på den anden celle, der modtager. Og hvis ikke de passer sammen, jamen så sker der ikke nogen kommunikation. Man kan også kalde det for en handske og en hånd, som jo også skal passe sammen for, at det virker. Så igennem mit foredrag her, der kommer jeg indimellem til at kalde det låse og nøgler, og andre gange, så kommer jeg så til at kalde det for signalmodtagere og signalstoffer. Men det, der er helt grundlæggende, det er jo altså, at de skal passe sammen. Enten som en klodskasse, eller også som man kan se herover, hvor vi ligesom har prøvet at lave en analogi til det, I så før, hvor der sidder her på den ene celle, sidder sådan nogle signalmodtagere, og de har altså sådan nogle bindingssteder her, hvor de her signalstoffer eller nøgler, så skal passe sammen for at kunne aktivere. Så hvis vi kigger på os mennesker, så har vi cirka 100 signalstoffer og 1.000 nøgler. Og som jeg sagde lige før, så er det altså sådan, at mange sygdomme, de består eller opstår ved fejlkommunikation, enten at der for eksempel er for meget signalstof eller for lidt signalstof, eller at der er opstået mutationer, sådan at signalmodtageren ikke længere kan modtage kommunikationen, eller ikke længere kan kommunikere. Og hvis vi kan forstå, hvordan det her det er involveret i en given sygdom, så kan vi også prøve at specifikt gå ind og lave stoffer, der retter op på det, der er galt. Så det er sådan set det, jeg langt hen ad vejen prøver på. Det er også sådan, som langt de fleste medicinalfirmaer i dag, de virker, eller de fungerer, altså deres, hvad kan man sige, deres koncept. Det er det, vi kalder for target-baseret lægemiddeludvikling. Altså, man har et specifikt mål, man prøver på at ramme, for eksempel i hjernen, på en helt specifik måde. Og det kan man gøre dybest set på to forskellige måder. Man kan enten prøve at stimulere mere, hvis nu man har fundet ud af, at der er for lidt signalstof, eller man kan prøve at dæmpe eller hæmme kommunikationen, hvis man har fundet ud af, at der er for meget signalstof. Og det kalder vi med fagsprog for henholdsvis agonister og antagonister. Det er altså stoffer, der henholdsvis stimulerer og hæmmer aktiviteten af de her signalmodtagere. Så det vil jeg lige prøve meget kort at illustrere, hvordan det fungerer her. Altså vi har en celle, der er sådan afbildet som sådan en rund kasse her, og der sidder de her signalmodtagere på, og de fungerer altså ved at ligesom sige, at der sker noget uden for cellen, og det vil vi gerne have til, at der så forårsager et eller andet ind i cellen. Så det er sådan en form for bro imellem det indre og det ydre. Og her har vi sådan en agonist, der er markeret med grønt,
fordi den altså stimulerer, og den går ned og binder til signalmodtageren, og så får vi altså et respons ind i cellen. Og det kunne fx være, som vi så før, de her aktionspotentialer, eller de her strømme, der går rundt i nervecellerne. Det kan også være jeres hjerteceller, muskelceller, der trækker sig mere sammen. Og hvis vi gør det modsatte, så har vi altså igen en celle, og den her gang, der har vi selvfølgelig også en signalmodtager på, men nu har vi altså udviklet en antagonist, og I kan se, den passer ikke perfekt ned i lommen, fordi den kan sådan sætte sig på bindingsstedet, men den kan ikke sådan, passer ikke perfekt ned. Og dermed så kan den altså ikke aktivere signalmodtageren. Men det, den kan gøre, det er, at den kan forhindre, at en agonist kan gå ned og binde. Og det er jo så der, den måde, hæmningen opstår på. Så stoffet gør sådan set ikke noget i sig selv, hvis signalmodtageren, men virker ligesom en form for prop, der forhindrer det normale signalstof i at virke. Og der findes masser af eksempler på lægemidler, der sådan set gør begge dele her, som vi kommer ind på lidt eksempler af lige om lidt. Og det gør altså så, at der ikke kommer noget respons i det her tilfælde. Og det klassiske eksempel, som jeg lige vil prøve at illustrere her, hvor der både er udviklet agonister og antagonister, det tager udgangspunkt i opioid-signalmodtagere. Og der har jeg taget et lille citat, nu kommer der en del fra gymnasiet her, så jeg håber, I ikke har jeres humør. Men altså det, der går ud på her, det er, at der blev sat noget, et lægemiddel i vinen, og så drak de og for al smerte og surhed forsvandt, og man blev glad. Og det, der så var i den vin, som I måske kan gætte, det var jo opioid, eller opiater, som kommer fra planten, I ser her, opiumsvalmuen. Og det har faktisk en fantastisk interessant historie, fordi det her, det er jo altså noget, der er temmelig gammelt, som I kunne se her. Det er jo altså fra 900 år før Kristus, og cirka 3000 år gammel, og faktisk har opioider været kendt som hvad kan man sige, naturlægemiddel i 1000 år før det også. Så det er altså noget af det ældste, vi overhovedet kender til som naturlægemiddel. Hvis vi ser på det sådan i en mere moderne kontekst, så var det i 1803, at der var en tysk farmaceut, Sertumer, der isolerede det aktive stof fra opiumsvalmuen, og det kaldte han så morfium, efter den græske drømmegud Morpheus. Og men altså, det var først i 1874, at man var i stand til at lave et rigtigt, kan man sige, et kemisk stof, der gjorde det samme, og måske faktisk gjorde det lidt bedre. Og det var nemlig heroin, som et tysk firma, der hed Bayer, de faktisk markedsførte som det, der så skulle være et ikke-afhængighedsskabende substitut for morfin. Og det var faktisk så markedsført som lægemiddel i 12 år, indtil man fandt ud af, at det havde jo lige præcis den modsatte effekt, fordi det var faktisk mere afhængighedsskabende, end morfin var. En del af årsagen til, at det er mere afhængighedsskabende, det er, at det kommer hurtigere ind i hjernen. Og I kan prøve at se, at jeg har tegnet de kemiske strukturer hernede, og det der adskiller dem der, I kan se her, der har man altså lavet nogle alkoholgrupper om til nogle acetater her, og det er altså dem, der gør, at det hurtigere kommer ind i hjernen, og dermed så får man den her ruseffekt. Især hvis det bliver injiceret, så kommer det jo altså endnu hurtigere ind. Og det der, den adskiller sig lidt fra morfinen, der sådan har en lidt mere langsom effekt. Men det blev selvfølgelig taget fra markedet igen, men skaden var jo sket, kan man næsten sige. Og det, der sker selv en dag i dag, det er jo, at mange folk, de kommer til at overdosere, enten at tage for meget morfin, eller for meget heroin, eller nogle af de mange andre stoffer i den her boldgade, og kommer ind. Fordi en af de bivirkninger, der er ved at overdosere, det er, at det også rammer lungerne. Udover at det rammer hjernen, så rammer det vejrtrækningen. Og hvis man simpelthen overdoserer for meget, så holder man sig ganske enkelt op med at trække vejret, og dør jo så af det. Så der var så et firma, der netop, altså der kan man sige, begge, både morfin og heroin, det er agonister. Og så kan man sige, at hvis man kommer ind og har fået for meget af det, jamen, så kan man jo så give en antidot, og det er så i det her tilfælde en antagonist. Så der i 1961, der var der så et firma, der hedder Sankyo, der udviklede en antagonist, der hedder Naloxon, som så kunne anvendes mod de her overdoser. Og det er faktisk stadigvæk den dag i dag på markedet, og anvendes netop til det. Og I kan igen se herovre, det minder jo egentlig meget sådan kemisk om de andre to stoffer. Men altså i det tilfælde kan det ikke præcis passe ind i låsen, og derfor virker det blokerende og ikke aktiverende.
Og endelig i 75, så fandt man ud af, at der faktisk findes morfinlignende stoffer inde i os selv, i vores hjerne, og de hedder endogene morfiner eller endorfiner, som blandt andet bliver udløst ved meget aktiv idræt, og nogen prøver så sådan decideret på at fremkalde de effekter. Og det er faktisk små, korte peptider eller proteiner, der er inde i vores hjerne. Og det er altså de naturlige signalstoffer, de naturlige agonister. Og endelig i 1992, der var der så to grupper, der isolerede de signalmodtagere, som der er i os mennesker, og dem kalder vi så for opioidreceptorer eller opioidsignalmodtagere. Og det vil sige, at de kunne altså isolere det DNA i vores arvemateriale, som koder for de her, og fandt faktisk ud af, at der er sådan en lille gruppe af dem, som så er dem, som de her signalstoffer de virker på. Og det var jo selvfølgelig en kæmpe triumf, fordi nu kunne man så for alvor begynde at prøve at få udviklet stoffer sådan meget mere specifikt. Altså for eksempel i stedet for at bruge mennesker eller forsøgsdyr, så kunne man altså udtrykke celler, der udtrykker de her signalmodtagere, og så gå meget mere rationelt og hurtigt til værks. Så det var sådan lige en kort introduktion til det her med signalmodtagere, signalstoffer, agonister og antagonister. Og nu vil vi ligesom tage et lille spring, og det gør vi ind i den tredimensionelle verden. De fleste af jer har nok efterhånden prøvet at være inde i biografen og se 3D-film. Og det her, det er så lidt det samme, hvor vi sidder på computer og har briller på, der svarer til dem, I får i biografen, således at vi kan se på skærmen i 3D. Og det vi kigger på, det ser vi lige om lidt. Desværre ikke i 3D, det har jeg ikke ligesom briller nok til, at vi alle sammen kunne gøre. Det er heller ikke en 3D-projektor, men det kan man faktisk godt gøre, hvis vi havde været lidt færre og havde haft en projektor her. Men anyway, det er lige kort forklare, hvad det er for nogle billeder, vi kommer til at kigge på lige om lidt. Og det er røntgenkrystallografi. Og der er sikkert nogle af jer, der har været. Vi har haft en del foredrag her inden for det sidste års tid omkring det her. Og, men meget kort for dem af jer, der ikke har set dem. Der handler det altså om at tage billeder af nøglen, mens den sidder i låsen. Og det man gør, det er, at når man danner krystaller, så sætter molekylerne sig meget ensartet igennem krystallen. Og det fører så til sådan nogle meget farverige krystaller her i visse tilfælde, som man kan putte ind i en røntgenstråle. Og når man gør det, så på grund af den her ensartethed, der er i krystallen, så bliver røntgenstrålen ligesom spredt ud. Diffrakteret kalder vi det. Og det gør, at man får sådan nogle plader, I kan se her, hvor man får sådan nogle prikker på. Og på mærkværdig vis, som jeg ikke kan fortælle jer, hvordan det gøres, men der kan man så konvertere det tilbage og sige, jamen hvis, når nu er det ser sådan her ud, så må krystallen have set sådan her ud. Det vil sige, at man får det, vi kalder en elektrondensitet. Vi ved, ligesom, hvor var der noget masse henne i de her ensartede gitter. Og så kan man gå ind og så putte... Man ved jo, hvad det var for et stof, altså hvad det var for f.eks. en signalmodtager, man startede med. Og den kan man så passe ind i den her elektrontæthed. Således, at man får en krystalstruktur i 3D, som I ser her. Og det her, det er faktisk en krystalstruktur af opioidreceptoren, som en af mine postdocs var med til at lave sammen med Nobelpristager Brian Kobilka, hvor I kan se, at det her, det er faktisk netop opioidreceptoren, signalmodtageren, hvor bundet til en, i det tilfælde så en antagonist, det kunne have været naloxon, det er det så ikke lige, men det er en, der minder om det. Og det er jo ganske fascinerende, nu har vi simpelthen fået en 3D, hvor vi simpelthen kan visualisere, hvordan det ser ud, når signalstoffet rammer signalmodtageren. Og her der har jeg prøvet sådan lidt igen på at give en lidt en illustration af, hvordan det kan se ud i 3D. Herover der har vi en lille film, der kører rundt. Og vi kan også prøve at kigge på det med en... det venter vi lige lidt med. Men, men altså, der kan I ligesom få en fornemmelse for, hvordan det i hvert fald er tredimensionelt. Vi kommer tilbage til det lige om lidt. Så hvad kan man så bruge det her til, hvis man nu gerne vil lave nogle nye lægemiddelstoffer? Ja, først og fremmest så kan man jo altså prøve at forstå, hvordan signalstoffet binder ned i signalmodtageren. Og så kan man jo efterfølgende prøve at se, om man kan efterligne det med nogle kemiske stoffer. Og første skridt på den vej, det er jo så at prøve at forstå, fordi det her, det er jo altså, som I siger, det er et billede, vi får. Så det er altså kun, det er ligesom et, det der sker, det er jo selvfølgelig, at stoffet binder sig og ryger af igen. Og så det er egentlig en film, vi skal optage, og ikke et billede. Og kan man så det? Det kan vi ikke endnu. Vi kan ikke filme bindingen, men vi kan simulere det på supercomputere. Og det er der en gruppe her i USA, der er særligt dygtige til, David Shaw Research.
Og de har prøvet at, altså det de laver, det er molekyldynamik. Det vil sige, at de har taget udgangspunkt i nogle af de her billeder, og så prøver de så at sige til computeren, okay, nu skal du simulere, hvordan det ser ud, når et af de her stoffer binder. Så de har altså signalmodtageren her, og signalstoffet heroppe, og så siger de, så beder de så computeren om at simulere, hvordan det binder. Og det kan I så se her, det farer rundt derude, lige indtil det sådan sætter sig i sådan en starten af indgangen til bindingslommen, og så kan I se, at det ligesom kanter sig ned, indtil det så sætter sig der, hvor det rent faktisk hører hjemme, nede i bindingslommen. Og så vil det, hvis vi har spillet filmen længe nok, så vil det også se, at det kunne ryge, at det røg af igen. Nu spiller filmen bare forfra, hvor I ligesom kan se den her dynamik, at den kommer ned i. Det her, det er jo selvfølgelig kun simulering. Vi ved ikke, om det præcis ser sådan her ud, men det er der mange også eksperimenter, der antyder, at det er formentlig noget, der i hvert fald minder om det, I ser her. Hvad kan vi så bruge det til? Jamen, der kan vi jo så sige, at nu det her, det var et kendt stof, som vi binder derned til. Hvis vi nu gerne vil lave et nyt stof, der er bedre end det, vi havde, for eksempel et, der var mere potent, et, der var mere selektivt, så kunne vi jo bede computeren om, og så kunne vi bare tage, lad os sige, 2 millioner stoffer, og så bede den om et efter et, og dokke det ned i, og så beregne, hvor godt det binder. Og så kan den simpelthen rangere alle de her stoffer og sige, jamen jeg tror, at det her stof, det er det, der vil binde bedst. Det her stof, det er det, jeg tror, der vil binde næst bedst. Og det er det, I kan se her, det kalder vi for virtuel screening. Det vil sige, at det er det så et eksempel fra min egen gruppe, hvor David Glorium, han har taget netop den recept, I faktisk lige så, hvor vi gerne vil prøve at lave nogle nye stoffer, der skulle binde på en ny måde. Og det han gør her, det er at sige, at her er der så et illustreret med et stof, der er bundet ned i, hvor I kan se, at stoffet sidder her. Nu ser vi signalmodtageren op fra og kigger ligesom ned i den her bindingslomme. Og der kan I se, at det sidder her, og vi har på begge, det er jo ligesom flankeret af signalmodtageren, og det er de her linjer, der er her, de illustrerer ligesom, hvor er der nogle energiinteraktioner imellem stoffet og signalmodtageren. Og dem vil vi gerne have så mange som muligt af, fordi det indikerer ligesom, at stoffet binder specifikt her, og det binder med, jo flere der er, jo højere energi vil man vinde ved at binde, og det vil sige, så får man altså højere potens. Og det er man ofte ude efter. Og så kan man altså simpelthen bare tage stof efter stof og dokke ned i, som vi siger, og så vil den altså beregne, hvorfor nogen, blandt andet ud fra, hvor mange af de her bindinger der er, hvorfor en stof tror, den er bedst. Og så vil vi typisk gøre det, at vi køber simpelthen de 100 eller 200 bedste, og så tester vi dem simpelthen, og ser, hvorfor nogen var så rent faktisk bedst. Og det, man opnår ved det, fordi alternativ til det, det kunne for eksempel være, at man bare tog 100.000 eller 1 million fuldstændig tilfældigt udvalgte stoffer og screenede dem. Og det gør man faktisk også. Det er jo ikke altid, man har en 3D-struktur til at tage udgangspunkt i, og så kan man blive nødt til bare sådan randomiseret mere eller mindre og teste stoffer og håbe på, at man finder nogen, der er for eksempel enten en agonist eller en antagonist. Men det, man opnår ved at lave virtuel screening, det er som regel, at man får en større chance, man optimerer simpelthen sine chancer for at finde noget, der er aktivt. Og der vil jeg så lige vise jer et eksempel på, hvor vi rent faktisk har gjort det her, og så efterfølgende har vi krystalliseret vores signalmodtager sammen med signalstoffet. Og det er så en receptor, der hedder en NMDA-receptor, og den er så vist i grøn her, og det stof, I kan se inde i midten, det er så et stof, som vi har fundet ved virtuel screening, som viser sig at være en meget potent over for den her NMDA-receptor. Og så efterfølgende, så lavede vi simpelthen en krystal, hvor vi tog proteinet og stoffet sammen, og så lavede vi så med det her røntgenkrystallografi, som jeg viste før, for rent faktisk at se, om vi havde ret. Og det viser at stoffet bandt præcis, som vi havde forudsagt, at det ville. Og det, der er fascinerende her, det er jo så også, at så kan I simpelthen tage den her struktur her, så kan I køre den rundt, og så kan vi altså se præcis, hvordan det er, det binder, og man kan zoome ind og ud osv. Og på den måde kan man altså også få idéer til, hvordan stoffet eventuelt hvordan man kunne lave endnu bedre stoffer. Fordi det, man blandt andet kan gå ind og se, det er, ligesom jeg viste jer før, hvad er det rent faktisk for nogle... Skal vi lige se, om vi kan... Den var derom. Her har jeg lige vist jer, I kan se, nu har jeg sat sådan et par sidekæder her på nogle af de steder, hvor stoffet binder i, eller så der, hvor signalmodtageren binder til stoffet. Og det er simpelthen, at her er der altså en meget favorabel
det vi kalder en interaktion imellem signalmodtageren og signalstoffet, og der er en anden en heroverfra og herover til. Men I kan også se for eksempel heroppe, ser det ud som om, at der er en masse uudnyttet plads, så der er måske mulighed for at kemisk at lave varianter af det her stof, hvor vi begynder at sætte nogle sidekæder på her, og så ligesom udnytter, at der måske kan vi opnå nogle flere interaktioner imellem signalstof og signalmodtager heroppe, og så kan vi måske få lavet nogle endnu bedre stoffer. Så det er altså den måde, vi ligesom prøver i 3D at guide vores kemiske aktiviteter, og det er sådan en iterativ proces, så vi har ofte computerkemikere, der sidder og laver det her arbejde, så har vi kemikere, der rent faktisk laver de foreslåede stoffer, og så har vi folk som mig, der er farmakologer, som vi kalder os, der tester stofferne, typisk på cellemodeller, og så går de resultater tilbage til computerkemikeren, der kan optimere sin model yderligere, og så kører det simpelthen i sådan en cyklus rundt, indtil vi forhåbentlig får det perfekte stof, der har lige præcis den profil, vi havde håbet på at finde. Det synes jeg selv er meget fascinerende, at man i dag kan simpelthen syn for sagen på den her måde. Og hvor man, da jeg startede for godt 20 år siden med det her, der havde vi simpelthen bare nogle håndtegnede modeller. Vi havde ikke evidens for, hvordan det rent faktisk bandt. Så der er sket enormt meget inden for de sidste få år. Her til sidst så vil jeg så fortælle om det vi kalder for orphan-receptorer. Der findes ikke noget godt dansk ord for det. Altså orphan, det er jo nogen, der er forældreløse. Og når vi så kalder dem forældreløse låse, så det man skal forstå det som, det er, at vi har faktisk kortlagt jo hele det humane arvemateriale. Det vil sige, at de 3 milliarder DNA-byggeklodser, som vi består af, de ligger i en database, og dem kan man så gå ind og søge i, og det kom jo så for omkring 15 år siden. Og ved at kigge i den her database, så kan man så se, nu fortalte jeg jo, at de her opioid-signalmodtagere blev klonet i starten af 90'erne. Der blev klonet rigtig mange receptorer og signalmodtagere på det tidspunkt. Men da man så fik den her cirka 10 år senere, fik man jo så ligesom løsningen, for så kunne man simpelthen se DNA-sekvensen. Og så kunne man se, okay, alle dem, vi havde klonet, de var der jo selvfølgelig. Men der var også mange flere, som vi ikke havde klonet. Vi overhovedet ikke anede eksisterede. Og selv den dag i dag er det sådan, at cirka en tredjedel af de signalmodtagere, vi har i mennesker, ved vi ikke, hvad laver. Vi ved ikke, hvorfor nogle signalstoffer de har. Og dermed så går jagten jo selvfølgelig ind på at prøve at matche de her låse med deres nøgler. Der må jo være nogle signalstoffer i os, som aktiverer de her signalmodtagere. Og der vil jeg så fortælle jer en lille historie om, hvordan vi har gjort det. Og til det der skal vi så bruge en computermodel af låsen, en guldfisk og en frø. Det er faktisk meget sjovt, hvor langt rundt i dyreriget efterhånden er kommet i det her projekt. Senest har vi også kigget på chimpanser, og lige i øjeblikket i gang med at kigge med kyllinger. Fordi man kan faktisk lære rigtig meget af. Mange af de her signalsystemer, de er bevaret igennem evolutionen, så man kan faktisk lære rigtig meget af, hvad man for eksempel ser en guldfisk i forhold til, hvordan de samme ting virker i os. Så det vi gør her, det er, at vi prøver at forudsige, vi har altså fundet en ny lås, som vi kalder for GPRC6A, jeg kalder den bare 6A fra nu af, den vil vi jo så gerne finde nøglen til. Udover det, så vil vi også gerne vide, hvordan signalerer den her signalmodtager. Fordi det er sådan, de kan signalere på mange forskellige måder. Og hvis vi skal prøve at identificere et signalstof, så vil det være meget smart, hvis vi også vidste, hvad for en signalvej vi skulle måle på. Fordi hvis vi nu måler på den forkerte, så er det godt, at vi fandt det rigtige signalstof, men vi vil ikke vide det. Fordi at det, i vores system vil det bare se ud, som om der ikke sker noget. Så, og det er så der, man kan gå ind og kigge på, hvad der allerede fandtes i litteraturen. Og i det her tilfælde, der var det sådan, at vi kunne sige, jamen hvis vi kigger på, hvorfor nogle andre proteiner, der ligner det her, vi lige har identificeret, det her nye protein, signalmodtager 6A, så er noget af det, der kommer tættest på, det er blandt andet sådan en anden signalmodtager, der hedder mGluR1.
Og det, der er interessant ved den, det var, at man allerede havde lavet sådan en røntgenkrystalstruktur af dens bindingsområde. Og det kan man så bruge til at lave modeller af andre. Det vil sige, at vi tager den kendte struktur, og så laver vi en model af vores nye struktur. Så det, vi har ikke lavet en røntgenkrystal af vores nye signalmodtager, men de er tæt nok beslægtet til, at man kan lave en rimelig god model ud fra den kendte struktur. Og det er så det, vi gjorde. Og når vi gjorde det, så kan vi også efterfølgende dokke de her stoffer ind i, som vi lige viste, der er forskellige signalstoffer. Og da vi gjorde det, så kunne vi se, om det lignede faktisk noget, der kunne binde en L-aminosyre. Så aminosyre, som er det, der er vores proteiner er opbygget af. Den anden del, det var så det med, hvordan signalerer de så? Og der vidste vi så fra en guldfisk-receptor-artikel, der var kommet ud på år i forvejen, at de havde faktisk fundet en anden signalmodtager, der mindede meget om vores, der hedder 524. Mærkelige navn, de får. Men det er sådan set ligegyldigt. Det, der er pointen her, det er, at det svarer til den, der er i os mennesker, som vi altså så kalder 6A. Og det, der var interessant der, det var, at de havde så også vist, at den blev aktiveret af de her aminosyre, men også, at den signalerer via noget, vi kalder for GQ-signalvejen. Det betyder ikke så meget, det er bare, at det er en specifik signalvej, så nu ved vi, okay, så skal vi måle på den. Så var det så, frøen kom ind i billedet, fordi nu skal vi så lave et eller andet system, der kan måle den her signalvej. Og der er det sådan, at der findes en sydafrikansk sporefrø, der hedder Xenopus levis, der laver no- den er ret stor, og den laver derfor nogle ret store osytter, eller æg, som man kan udtage, og så kan man injicere enten sit DNA eller RNA, som DNA'et bliver lavet om til, og så vil den så begynde at lave proteinet og sætte den ind i sin membran. Og det, der er smart ved den, det er, at de er så store, de er cirka en millimeter store, så man kan håndtere det her. Det er ret nemt, og simpelthen, man kan simpelthen sidde og injicere dem under et almindeligt lysmikroskop. Og så kan man efterfølgende stikke elektroder ind i det her æg. Og så kan vi måle, om der bliver aktiveret en signalmodtager, fordi så vil der komme strømme hen over membranen, eller det, I så i starten. Og så kommer der sådan et signal, I ser herover, altså hvor vi ikke, der sker ikke noget. Vi måler simpelthen, hvor meget strøm, der går ind, og så tilsætter vi nu her et signalstof, vupti, så kommer der en masse strøm, og så når vi holder op med at putte signalstof på, jamen, så vender vi tilbage til normalsituationen. Så det er en meget følsomt målemetode, og det var også den måde, man havde brugt til at kigge på den her guldfisk 524 signalmodtager. Så det vi så gjorde, det var, nu isolerede vi så DNA'et fra både mennesker og mus. Og i det her tilfælde, der brugte vi så arvematerialet for den her mus 6A signalmodtager, og så puttede vi så de her signalstoffer på. Forud for det her billede, ser jeg, at der er gået flere års arbejde. Så det her, det er en af de der uforglemmelige dage, man har i sit laboratorium, hvor man har arbejdet meget hårdt igennem lang tid. Og så lige pludselig ser man, yes, det virker præcis, som vi havde håbet på. Så det var jo helt fantastisk. Og det vi så, det var så, at den blev aktiveret af nogle små og basiske aminosyre, som altså er bestanddele af det, som vores proteiner er lavet af. Svarende til det, vi egentlig havde set i den her 524-receptor i guldfisken. Og det her system, der kan I se, at vi putter for eksempel det her, det er arginin, altså en basisk aminosyre, og det putter vi på, og så kan I se, up, der kommer et signal her, og så når vi fjerner det, så holder det op. Og det samme med for eksempel lysin. Så man kan se, ja, det virker. Man kan ikke se, hvor potent det er. Vi kan ikke se ud fra det her, for eksempel, at det her stof mere potent end det her. Fordi de bliver givet i samme koncentration, de giver cirka samme strøm, men det kan man ikke bruge til at sige, hvor potent det er. Det siger bare, ja, det virker, eller det virker ikke. Men vi vil gerne vide, for eksempel, hvorfor et af de her stoffer er det mest potente. For at gøre det, så skal vi så bruge et lidt andet system, hvor man kan gå ind og måle nogle af de samme strømme, som I så før, nemlig i det her tilfælde calcium. Så det, I ser her, det er det er lidt svært at se, men det kommer mere bare tydeligere lige om lidt. Der er sådan nogle grønne antydninger her. Og det her, I ser her, det er sådan nogle forstærkede celler, altså forstørrede celler hedder det, hvor, så jeg tror, der er fire celler i alt, og de er sådan lidt lysegrønne. Og det er fordi, man har tilsat et stof, der bliver fluorescerende, når det binder calcium. Og det, der sker, når man aktiverer den her signalvej, som den her signalmodtager arbejder med,
det er netop, at der bliver, at calciumkoncentrationen inde i cellen, den stiger. Og det kan man så se, man kan jo filme det, for eksempel, og så se, at det rent faktisk, så nu tilsætter man så et stof, der aktiverer signalmodtageren. Skal vi lige se, om vi kan få det til at virke. Så kan I se, whoops, så blev det grønt. Det er simpelthen et udtryk for, at calciumkoncentrationen inde i cellen, den steg meget markant lige på det tidspunkt, hvor vi tilsætter stoffet. Og den grønne farve kan man så måle, og så kan man så omsætte det til det, vi kalder for koncentrations- og responskurver. Så herude er der øger vi altså koncentrationen af en af de her aminosyre, og så kan I se, at vi måler så ligesom den grønne farve, hvor meget signalfarve eller signalvejsaktivering vi får, og så kan I se, at vi får så lige pludselig en stigning her, og så på et eller andet tidspunkt, så får vi mættet systemet, fordi nu har vi simpelthen fået aktiveret alle de signalmodtagere, der var i cellerne, og dermed så kan vi ikke få mere respons. Så, og dermed så kan vi altså sige, at jamen, det her stof, det har så en given potens. Og hvis vi nåede at måle alle de andre stoffer, så kunne vi ligesom se, at de vil så ligge mere og mere derudad til højre, fordi de er mindre og mindre potente. Og vi kan også, det vi så også har gjort, det er, at vi har prøvet at udvikle antagonister, altså stoffer, der hæmmer receptoren, og der kan I så se et eksempel på det her. Så hvis vi tilsætter en af de her antagonister først, jamen så blokerer det, fordi selvom vi så tilsætter mere og mere af agonisten, aminosyren her, jamen så sker der stadigvæk ikke noget. Den blokerer simpelthen for, at receptoren eller signalmodtageren kan aktiveres. Så langt så godt, det vil sige, nu har vi jo altså vist, at den her signalmodtager, den kan aktiveres af en række forskellige aminosyre, og vi har også fundet ud af, hvorfor en signalvej, der bliver aktiveret inde i cellerne. Så er det helt åbenlyse spørgsmål næst, det er jo, jamen, hvad laver den her signalmodtager egentlig i mennesker, og i mus for den sags skyld. Og det er jo straks et meget mere kompliceret spørgsmål at svare på. Til det, der har vi så brugt det, vi kalder for en knockout-mus. Og en knockout-mus, det er noget, der ofte anvendes til at prøve at afdække, hvad både signalmodtagere, men også alle mulige andre gener i os mennesker laver, ved at bruge musen som en dyremodel for mennesker. Så man laver altså, man har jo en normal mus, og det, man gør i en knockout-mus, det er ganske enkelt, man fjerner det gen for den signalmodtager, som man interesserer sig for. Så i det her tilfælde, der har vi altså fjernet den her 6A-signalmodtager i den mus, I ser til højre, og den mus, I ser til venstre, den er så helt normal. Og det, der så er ideen her, det er jo, at vi så sammenligner de to mus, og prøver så at se, om der er nogle forskelle imellem dem. Fordi hvis der er nogle forskelle, så vil vi jo så tilskrive det til, at det må være dens fysiologiske funktion for den her signalmodtager. Det er jo fint, men så skal vi jo ligesom, have en eller anden hypotese, en idé om, hvad det kunne være, vi skulle kigge efter. Fordi vi kan nok ikke regne med bare ved at kigge på musen, at der springer et eller andet i øjnene. Og det er så der igen, det bliver temmelig kompliceret, fordi for at komme det nærmere, så kan man kigge på, hvor er vores signalmodtager udtrykt henne i vores krop. Sidder den i hjernen? Sidder den i hjertet? Fordi hvis vi ved det, så kan man selvfølgelig ud fra det sige, jamen hvis nu kun sad i hjertet, så kunne man jo tro, at det for eksempel har noget med hjerterytme at gøre. Eller i hvert fald hjertets funktion. Og så var det jo det, man skulle kigge efter, når man sammenlignede de to mus. Men det, der er problemet her, det er, at den sidder rigtig mange forskellige steder i kroppen. Og det her, det er bare nogle af de steder, den sidder, hvor I kan se, at den sidder altså i hjernen og smagsløg og muskler og lever, knogler, fedtvæv, i vores tarmsystem og i pankreas eller bugspytkirtlen. Og hvis I så tænker over, okay, men hvad så signalstoffet? Hvis det nu kun findes et sted, så må det jo være der, vi skal kigge. Men aminosyre, det er jo noget af det mest grundlæggende, vi overhovedet har på linje med for eksempel sukker og andre byggesten og energikilder, vi har. Så det er overalt i vores krop. Alle celler bruger aminosyre, fordi det er jo det, der bliver brugt til at opbygge proteiner med.
Så vi har altså en signalmodtager, der er overalt, et signalstof, der mere eller mindre er overalt, så i princippet så kunne den her jo altså være involveret i hvad som helst. Så det gør det jo altså temmelig kompliceret at komme nogle gode idéer til, hvad der den kan lave. Men det vi sprang ud i og prøvede at undersøge til at starte med, det var, at vi havde en eller anden hypotese om, at mange af de her væv, I ser her, har noget med enten metabolisme, altså stofskiftet, eller med knogledensitet at gøre. Så det var ligesom der, hvor vi siger, okay, så starter vi med det, og prøver at undersøge de to mus på mange forskellige måder, for at se, om der skulle være nogle forskelle imellem dem. Og det kalder vi for en fænotype, hvis der den har det. Altså hvis der er, vi siger, jamen, hvis nu den for eksempel er forhøjet blodsukker, jamen så vil det så være dens fænotype. Det er sådan et fagudtryk igen. Så vi starter med at kigge på de her mus, og konstaterer først og fremmest, at de er levende. Vi ser også, at når vi avler på dem, så er det ikke sådan, at for eksempel dem, der, at vi får færre af knockout-musen, end vi får af den almindelige mus. Det ser man nogle gange. Hvis det er noget, der er fuldstændig vitalt for liv, hvis vi så fjerner det, så dør musen selvfølgelig. Og så ser man lige pludselig, at nu får vi ingen knockout-mus længere. Men det gjorde vi ikke. Vi fik fuldstændig det forventede antal. Og i det hele taget, hvor vi spurgte vores dyrepasser, er der nogle forskelle? Er den ene mere aggressiv end den anden, for eksempel? Næh. Så kigger vi på dens vægtudvikling, fordi det er jo noget, hvis det har noget med stofskiftet at gøre, så vil man ofte forvente, at det afspejler sig i, at den ene mus vokser hurtigere end den anden mus. Og det er så det, I ser her, hvor vi følger musen næsten i tre kvart år, hvor vi går og vejer dem sådan cirka en gang om ugen. Og det, der hedder plus plus her, det er en normal mus, og det, der er minus minus, det er sådan en knockout mus. Og så er vi henholdsvis hundmus og hanmus. Og det, I tydeligt kan se her, det er jo, at der sker intet forskel. Der er altså, deres vækstøgning er fuldstændig ens. Og det er jo sådan lidt træls. Så kan man begynde at kigge på det endnu mere detaljeret. Man kunne for eksempel sige, at det kan godt være, at de udvikler sig ens, men hvis nu der har noget med aminosyre, det er jo noget, der bliver til protein, det kunne være noget med muskler at gøre, så det kunne være, at den ene har meget mere muskelmasse, og den anden er mere fedtmasse. Så det kan godt være, at de vejer det samme, men fordelingen mellem muskler og fedt er anderledes. Det kan man faktisk måle på samme måde, som man I kender de her MR-scannere for eksempel, som fra hospitaler. Der kan man få sådan nogle MR-scannere til mus, som I ser her, som man har på Panum Instituttet. Og der har vi faktisk haft vores mus ind i, og der kan man så måle, hvor meget fedt og muskelmasse er der i musen. Og det er det, I ser her. Igen, man måler dem her over nogle måneder. Og der er så henholdsvis den normale mus, og så vores knockout-mus. Og selvom der godt kan se ud som om her på lige nok de her grafer, at der måtte være en lille forskel, så er der ikke nogen forskel statistisk set. Så de er også på det punkt fuldstændig identiske. Så kan man så gå ind og sige, okay, måske har det noget af det, man ofte gør, når man kigger på stofskifte, det er at lave sådan nogle former for sukkersyge-test. Det laver man også på mennesker. Hvis man tror, at I har sukkersyge, så går man ind og måler jeres blodsukker. Man kan måle blodsukker i urinen, og man kan også lave det, der hedder en oral glukosetolerancetest. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har prøvet det. Det er ikke sjovt. Det gør, at man skal drikke en meget højkoncentreret vandig opløsning af sukker. Og så bliver der så taget blodprøver til tidspunkter bagefter, for at se om... fordi det, der sker, når man indtager sukker, det er jo, at for eksempel insulin bliver frisat, og det vil så modvirke det gør, at musklerne så optager sukkeret, og dermed, at man kun får en lille stigning i ens blodsukker. Hvis man så har diabetes, så er man ikke så god til at håndtere sukkeret, det vil sige, at man får sådan en meget større stigning i sit blodsukker, inden at det bliver normaliseret igen. Og det kan man altså også lave på en mus. Man kan ikke bede den om at drikke en stærk sukkeropløsning, så det man kan gøre, det er, at man så kan tage sådan en lille sonde, der så går ned i dens mave, og så injicerer man så et par hundrede mikroliter, altså 0,2 milliliter, cirka af en høj koncentreret sukkeropløsning, og så tager man så igen blodprøver til forskellige tidspunkter bagefter, og ser, hvordan det udvikler sig. Og igen her, temmelig kedeligt billede, fordi der sker ingen forskel. Altså, I kan se, som forventet selvfølgelig, så, altså det er tiden 0, ikke? Og så ser vi tiden ud af her, og blodsukkeret op her, og I kan se, at der sker selvfølgelig en stigning, men den bliver så normaliseret igen, og går tilbage efter cirka 2 timer, så er vi nede på normalt blodsukker. Og det er det samme i begge slags mus.
Så ud fra det her, så ser det jo altså ikke ud, som om der er ret meget at komme efter med den her 6A i forbindelse med stofskiftet. Så snakkede jeg lidt om knoglerne, og sådan en længere historie, hvorfor vi troede på, at der kunne være noget af knoglerne, så den vil jeg ikke komme ind på her. Men der kan man så lave nogle ting, der også er ret interessante, fordi der, I har måske også hørt om en anden form for scanning, der hedder CT-scanning. Det er sådan en, hvor man kan gå ind og måle, især på knogler, uden at tage røntgenbilleder. Det kan man altså også gøre på mus, så man har sådan en mikro-CT-scanner, man kan putte sin mus ind og sine museknogler, og så kan man lave sådan en 3D-rekonstruktion, og det er det, vi har gjort her, hvor det så er dens lårknogle, og ja, altså jeg tror, hvis I bare kigger, det her, det er så ligesom set overfladen af den ene ende af lårknoglen her, ikke? Og det her, det er så, hvor den ligesom er skåret igennem, og det samme herovre, det er så for vores knockout-mus, og ja, I behøver måske ikke at være eksperter for at kunne se her, der er ikke nogen forskel. Så man kan også måle på en masse ting i blodet for at se, om der skulle være en forskel i forhold til, hvor meget der bliver knogler, der bliver dannet, og hvor meget der bliver nedbrudt. Heller ikke nogen forskel. Temmelig kedeligt, og jeg kan sige, at der ligger mange års arbejde bag ved det her, både at lave musen og så analysere den på den her måde bagefter. Så det er jo temmelig ærgerligt. Heldigvis har vi så været i stand til alligevel at publicere de her data, for det er faktisk, det kan være et problem at få lov til at publicere negative data, fordi der er en, det vi kalder en bias i, hen imod at publicere positive data, fordi det er jo det er de fleste mennesker, der synes, der er mest interessant, men det kan også være meget vigtigt at sige, at det, vi tror ikke på, det er det her, fordi så behøver alle andre ikke at lave det samme eksperiment. Så det har vi heldigvis fået mulighed for her. En af de ting, jeg synes, der er særligt interessant, og en af de ting, der også fik os til at tænke på det her med metabolisme, det er, som I måske har hørt, det her det er bare lige nogle ganske få eksempler på det, hvor der har været meget hype omkring det her med proteinrig kost, at det skulle være godt på forskellige vis, blandt andet til at, som I kan se her, aminosyre i nødder fjerner fedme og diabetes. Det var faktisk baseret på noget, vi havde publiceret, hvor den så vi ikke sige et editor, eller hvad hedder det, sådan lidt af twist af videnskab.dk. Men pointen her var, at vi havde set, at de her aminosyre, når vi giver dem til mus, at så har de faktisk et bedre stofskifte. Jeg tror bare ikke, at det er særlig god idé at spise det fra nødder, fordi de er fuld af fedt. Så hvis man i hvert fald gerne vil tabe sig, så er det nok ikke den smarteste måde at få aminosyre på. Men ikke desto mindre, så vi altså de her positive virkninger på stofskiftet ved at give aminosyre til kosten til mus. Og der var også andre studier, for eksempel det her, det er sådan noget, der er baseret på Arne Astrup's studie, hvor han i et meget stort studie viste, at når man først havde opnået et vægttab, hvis man så spiste proteinrig kost, havde man nemmere ved at holde vægttabet bagefter. Og det er jo altså, hvor man holder, det er det samme antal kalorier, man indtager. Så det vi snakker om, det er altså bare, hvor meget protein er der i kosten, og i forhold til for eksempel fedt og sukkerstoffer. Så der er noget, der tyder på, at der kan være en fordel ved at spise ting, der enten indeholder proteiner eller aminosyre. Men hvad er mekanismen bagved det? Det er der ingen, der ved. Og det var jo så der, vi troede, at det kunne jo være, at det var den her 6A-receptor, fordi den sidder nogle interessante steder. Den sidder blandt andet her i tarmen, og den sidder også i bugspytkirtlen. Og det, man har vidst i faktisk siden 60'erne, det er, at hvis man injicerer aminosyren L-arginin og også andre aminosyre i os, eller hvis man drikker det, så får man udløst insulin. Og man ved ikke, hvordan. Og det bruger man faktisk også klinisk i mennesker, til at finde ud af, om folk de kan lave, hvis de nu for eksempel har sukkersyge, men det er så fordi, de ikke kan lave nok insulin. Og så bruger man arginin til at se, hvor meget kan du egentlig producere. Og det, der er interessant ved det, det er, at vi altså potentielt, hvis I er med, den sidder her, så kunne det jo være den, der målte det her arginin, og så dermed frisatte insulin. Fordi det var altså et af signalstofferne for den her signalmodtager. Det var den ene hypotese. Den anden vil være, at den sidder i tarmen. Og der er det sådan, at i tarmen bliver udsendt et meget interessant tarmhormon, der hedder GLP-1, som I måske har hørt om, fordi det er faktisk et basis for et af de nye lægemidler fra Novo Nordisk, det hedder liraglutid, som er en GLP-1-analog. Og det, der sker, det er, når man spiser, så bliver det udløst GLP-1 fra tarmen, og den virker så blandt andet, går den hen via blodbanen og sørger for, at der bliver frisat mere insulin, og den går også op i hjernen og sørger for, at vi spiser mindre. Og det er derfor, det er
så effektivt til både behandling af diabetes og fedme. Og der havde vi så faktisk for nylig vist, at når vi giver arginin til vores forsøgsdyr, så bliver der udsendt GLP-1. Så det var altså to nye hypoteser her, at vi har en positiv virkning på de her effekter her, fordi at de aktiverer ganske enkelt vores receptor. Og det kan vi jo så prøve at opstille eksperiment for, der måler. Så det vi har gjort her, det er, at vi har givet med den her sonde, jeg viste jer før, arginin, og så måler vi, hvad der sker. Her, der måler vi, hvor meget insulin, der bliver frisat i vores, det her det normale mus. Og der kan I jo se, jamen, der kommer jo, altså det her, det er tiden 0, og så 15 minutter senere, der kan I se, der er sket en markant stigning i, hvor meget insulin, der er i blodet. Til gengæld, hvis vi bare giver det saltvand, så sker der ikke noget. Og herover der ser I så, hvad der sker, når vi gør det samme. Men her, der måler vi så i stedet for GLP-1-hormonet. Og der kan I også se, der sker en fin frisætning, og ikke noget med saltvand. Så det ser jo fint ud med alt det her. Det er jo så i vildtyg mus. Hypotesen er jo så her, at hvis vores 6A-receptor, eller 6A-signalmodtager, var involveret i det her, så skulle det her jo forsvinde i vores knockout-mus. Det gjorde det bare ikke. Det virker perfekt i vores knockout-mus, begge dele. Så også den hypotese røg altså i vasken. Sådan er det faktisk tit, når man arbejder med knockout-mus, at man ser ikke det, man forventer. Og det kan der være mange grunde til, men en af de ting, der ofte sker, det er, at der kan være andre, ofte vi er indrettet sådan, nu sagde jeg, der var 100 signalstoffer og ca. 1000 signalmodtagere, og det vil sige, der er redundans, der er altså flere signalmodtagere, end der er signalstoffer. Og det, altså, det vil sige, at hvis du fjerner én signalmodtager, så er der ofte andre signalmodtagere i samme familie, der simpelthen bare går ind og tager over. Og det er meget smart, fordi det giver os resistens over for eksempel mutationer. Således at vi så har andre systemer, der kompenserer. Og netop sådan noget som fødeindtag er jo altså noget, der er ekstremt vigtigt. Så der er rigtig mange systemer ind over det. Og hvis man slår et system ud, så er der ofte andre, der simpelthen bare går ind og kompenserer. Og det er muligvis det, der sker her. Men hvad kan man så gøre? Ja, man kan presse musen ud i noget, der ligner for eksempel mere ekstreme sygdomslignende situationer, hvor systemerne så ikke længere kan kompensere. Og et meget kendt pres, som vi udsætter os selv for hver dag, det er højfedt diæt. Og det bruger man også på mus. Så man giver, i stedet for at give sådan en normal balanceret diæt til musen, så giver man en, der i det her tilfælde har 60% fedtindhold. Og så bliver de altså tykke, som I kan se over herover. Så det er det altså en, der har fået normal kost, og det er det altså en, der har fået højfedt diætkost, og den bliver så tyk. Og så kan man også gå ind og nu og måle på dem meget mere detaljeret, endnu mere detaljeret end det, jeg viste jer før, ved hjælp af for eksempel sådan noget, et bur, der hedder en Phenomaster her. Der kan I se, der er sådan nogle laserstråler, der ligesom kører igennem her. Det vil sige, at den måler simpelthen, hvor meget dyrene de løber rundt derinde. Den måler, hvor meget dyrene spiser, hvornår de spiser, hvornår de drikker og hvor meget de drikker. Og man kan sætte et låg på, som gør, at det nu er isoleret fra omgivelserne, således at man kan måle, hvor meget CO2, hvor meget ilt forbrænder de, og hvor meget CO2 udskiller de. Og på den måde kan man også få en meget detaljeret indblik i deres energiomsætning. Så det har vi så også gjort, samtidig med, at vi gav dem de her højfedt-diæter. Og så begyndte der så endelig at ske noget. Så det, I kan se her, det er på venstre side, hvis vi nu starter heroppe i det her hjørne her, så er det altså, her måler vi vægten. Det var jo der, hvor vi tidligere ikke så noget som helst. Og det gør vi heller ikke her. Der kan I se, på almindelig diæt, det vi kalder for chow, der har vi så vores knockout-mus og vores vildtyg-mus og vores knockout-mus, og der er jo ikke nogen forskel. Men hvis vi så har dem et halvt år på den her højfedtsdiæt, så bliver de for det første tykkere, kan I se. Men I kan også se, at nu begynder, når vi sætter stjerner over, så betyder det, at det er statistisk signifikant. Så det her, den her knockout-mus er altså tykkere, vejer mere end vores almindelige mus. Men den skulle altså bare være på sådan en højfedtdiæt i lang tid, før vi kunne se den her. Og den her effekt er ikke specielt markant i forhold til, hvor lang tid de har været på den her kost. Men der sker altså et eller andet. Vi kan så også gå ind mere detaljeret og kigge på, jamen, hvad er det så igen med, er det fedt, eller er det muskelmasse, ikke overraskende, så er de jo altså federe. Her er det målt indholdet af fedt,
hvor mange procent fedt det er. Der kan I se, den er jo så steget omvendt. Lignen, som er muskelmassen, den er faldet. Og man kan se her, det har vi målt fedtet i leveren. Det er jo altså en fedt lever, de har. Og, ja, og den vejer jo også mere. Og de spiser mere. Så det hænger jo egentlig meget godt sammen, kan man sige, at altså det, der egentlig ser ud som om, der driver det her, det er ganske enkelt bare, at de spiser mere, og fordi fedt, og så bliver de også tykkere og federe af det. Og hvad vi tror er en afledt effekt af det, det er, at nu begynder musen også at have tegn på diabetes. Fordi nu laver vi så den her glukosetest igen, og der kan I se, her har vi den normale mus, der jo så altså selvfølgelig får en stigning, men som relativt hurtigt normaliserer sig, hvorimod at vores knockout-mus, den får altså en højere stigning, før den så normaliserer sig igen. Og det kan man så måle på forskellige vis. Og den har også højere, altså før vi overhovedet begynder at lave det her, der måler vi blodsukker, der kan I godt se, den ligger faktisk højere allerede til at starte med, før vi overhovedet giver den her bolus af glukose. Så det tyder på, at de er sådan lidt diabetiske, de her mus. Men formentlig er det bare en afledt effekt af, at de bare er tykkere, for sådan er det jo også i mennesker. Mange, hvis man først bliver tyk, så får man også en større risiko for at blive diabetisk bagefter. Men hvorfor sker det her? Hvad er mekanismen? Det her, det er jo sådan set bare en observation, ikke? At vi har givet musen noget forskellige kost, og så har vi lavet en masse test på dem, og så ser vi det her. Men hvad er mekanismen? Fordi, altså er det fordi, den sidder i tarmen, eller er det fordi, den sidder i hjernen, eller hvad er det for nogle systemer her, der egentlig er i aktion? Og det kan jeg faktisk ikke rigtig svare på, fordi det ved vi ikke. Altså det her, det er sådan set bare en observation, og dermed, at det kunne være interessant at forfølge det her signalmodtager i forbindelse med både fedme og diabetes, uden at vi egentlig kan sige præcis, hvad mekanismen bagved er. Men man kan også sige sig selv, eller spørge sig selv, jamen er det overhovedet diæten, der har gjort det her? De her mus, de har jo været under test i lang tid, så det her, der har vist sig, er vægtudviklingen på musene igennem studiet, som så varede cirka 24 uger, altså knap et halvt år, hvor de altså fik den her diæt, og hvor vi målte dem. Man kan se i starten, der føles de faktisk ad meget pænt. De sorte her er vores knockout-mus, og de hvide, det er vores almindelige mus. Og I kan se, det faktisk først her omkring, at der begynder ligesom at ske en spredning af de to, og det er først herude til sidst, at det bliver signifikant. Det, der skete med de her mus, som jeg fortalte jer, vi udsatte dem jo for alle mulige ting undervejs, hvor vi måler på dem, vi putter dem i de her specialbure, vi putter dem også, altså normalt så går mus sammen, fordi det er et familiært dyr, og her der sætter vi dem så i enkelt bure for at kunne måle mange af de ting, så bliver vi nødt til at sætte dem enkeltvis, og det i sig selv er meget stressende. Så med andre ord, de er blevet udsat for en masse stress under det her studie. Og så kan man ikke rigtig, så vi har faktisk gjort to ting på samme tid. Vi har udsat dem for det man kan kalde for et stofskifte stress, men vi har også udsat dem for sådan et mere psykologisk stress. Og vi kan faktisk ikke sige, om det er det ene eller det andet. Det gør vi også opmærksom på i vores artikel. Vi siger, at det kunne lige så vel være det ene. Og jeg vil faktisk sige, at i dag der hælder jeg egentlig lidt mere til, at det måske er det sidste, altså stress, end det er det første, maden. Men dybest set, så ved vi det ikke endnu. Det er noget af det, vi forsker videre på lige i øjeblikket. Så det er jo netop de store spørgsmål, der er tilbage, når man har arbejdet med sådan noget her. Det er, hvad er mekanismen bag ved den her fenotype, vi har observeret? Er der andre og måske vigtigere biologiske funktioner? Lad os nu sige, at det egentlig var stress. Så skal vi jo ikke gå og jagte det her som et nyt mål i forbindelse med fedme. Så kunne det være, at det var et nyt mål for lægemidler i forbindelse med stress og den slags, altså noget, der foregik i hjernen i stedet for. Men og et andet endnu vigtigere spørgsmål er selvfølgelig, om det vi har set i en mus her, kan det overføres til mennesket? Og det er nogle af de ting, vi arbejder på, fordi det vi selvfølgelig i den sidste ende er meget interesseret i at finde ud af, det er jo, at det her er et relevant mål for nye lægemidler. Og også helt basalt, er det agonister eller er det antagonister, vi skal udvikle? Det ud fra det her knockout-mus, så kan man sige, det svarer jo egentlig lidt til en antagonist, fordi vi fjerner ligesom muligheden for, at man kan aktivere receptoren. Det er jo også det, antagonisten gjorde. Og der kan man sige, at det vi så, det var jo sådan set, at musen blev tykkere, og den blev mere diabetisk, så det var nok ikke det, man var ude efter. Så det ville jo tyde på, at man skulle nok ikke lave en antagonist i hvert fald, men nærmere en agonist, så man kunne få mere stimulation, så kunne man måske få den modsatte effekt. Men det bliver man jo faktisk nødt til at udvikle nogle gode agonister og antagonister først. Så i stedet for at bruge knockout-musen med alle de problemer, jeg har fortalt om, med kompensation for eksempel,
Hvis man nu havde stof, der meget specifikt gik ind og kun ramte den her signalmodtager, og vi havde et stof, der kunne aktivere den, et andet stof, der kunne hæmme den, ligesom det, vi så fra opioidreceptoren til at starte med, hvor vi altså havde morfin, der aktiverer, naloxon, der hæmmer, så kan man bruge det i dyremodeller til i første omgang at prøve det der, og så se igen, så skal man jo have sådan nogle forskellige hypoteser. Det kunne fx være en stressmodel, se om en agonist eller en antagonist havde en effekt i den. Og hvis det så havde det, jamen så på sigt, så kunne man jo så eventuelt udvikle de her stoffer til nogle, man kunne få lov til at bruge i mennesker, og så se, om det også virkede der. Men der er naturligvis meget lang vej til, flere år, adskillige år, vil jeg sige, fordi det er stadigvæk på meget eksploratorisk grundforskningsmæssig plan. Men det illustrerer i hvert fald den her tilgang til det, som vi har, og mange andre bruger, med de her signalstoffer og signalmodtagere, hvor man altså både kan angribe det fra stofsiden og fra en mere genetisk side ved at lave genetisk modificeret mus. Så med det, der vil jeg sige tak til alle dem, der har lavet arbejdet. Jeg har stort set ikke lavet noget af det, men har inspireret en masse folk til det. Og det her, det er folk, der har arbejdet i min egen gruppe med de ting, I har set i dag. Og udover det, så har der været mange andre involveret på både på KU og på universiteter rundt omkring i verden. Og endelig både H. Lundbæk og Novo Nordisk også. Og Galapagos i Frankrig som firmaer. Så med det, dem vil jeg selvfølgelig også sige tak til, og så vil jeg sige tak til jer for opmærksomheden.